Mennesker vil gerne ses, høres og forstås. Jeg er ret overbevist om, at det er også sådan i din organisation. Mit navn er Troels Ravn Clausen. Jeg driver konsulenthuset MidtVest, og jeg arbejder med din organisationsudvikling. Så hvordan skaber vi gode, velfungerende organisationer? Jeg har erfaring for, at det handler meget om at starte med at se sig selv og sit team i spejlet. Til det bruger jeg Garudas fokusprofiler. Dem er jeg certificeret i, og de giver altid en masse når. Det er derfor oplevelser, når man lærer sig selv og kollegerne at kende. Uanset om I arbejder med feedback, med konflikthåndtering, med kommunikation, så handler det meget om jeres evne til at skabe tillid. Så hvis du tænker, at det kunne give mening for jer at begynde at kaste jer over noget organisationsudvikling, noget teamudvikling, så er I meget velkommen til at række ud. Jeg har ikke nogen hyldevare. Jeg udvikler altid mine tilbud efter en snak med jer, som tager udgangspunkt i jeres behov.